Programmet præsenteres af Odset. Christoffer Larsen, først og fremmest tillykke med sejren. I får 3 point i dag, og du bliver matchvinder. Hvordan føles det? Nej, det er veldig dejlig følelse. Det er dejligt at score, men selvfølgelig det vigtigste er at vinde kampen. Og jeg synes, vi gør en veldig god kamp, og det, så vi fortjener 3 point i dag. I møder AaB, som jo er i danske forhold et stort hold og en svær modstander. Hvordan oplever du kampen, og hvordan gør I ondt på dem i dag? Nej, jeg synes, vi spiller fodbold på den måten, vi plejer at spille fodbold, og det funker. Og jeg synes, vi gjør en god kamp, og så får vi endelig et mål, og da vinder vi fodboldkamper. Og så Kasper Højer spiller venstrebakke i dag. Hvad synes du om ham? Nej, jeg vil ikke sige så mye om hans forestilling. Nej, han gjør en god kamp. Det er lenge siden han har spillet kamp, og nu kommer han ind og gjør en kjempegod kamp. Så det er bra. Og så her til sidst, i forhold til scoring, du får lov at score et rigtig flot mål i dag. Prøv at tage os igennem den situation. Det er vel, jeg tror vi bryter ball, jeg er lidt usikker. Så tar jeg et løp i bakrommet, og så når Rygo har ball, så treffer han meg perfekt. Og så da er det bare å ta et touch inn mot mål og sette han i mål. Så det var deilig å få et mål i dag. Programmet blev præsenteret af Odset.